Hej med jer, og velkommen til den her video. I dag, der starter jeg altså en flytteblog, og det bliver altså den allersidste flytteblog. Jeg synes efterhånden, at vi er kommet forholdsvis meget på plads. Det er sådan nogle små ting, det drejer sig om, og så Thomas' værelse ovenpå. Så jeg tænker egentlig ikke, at der er så meget mere at vise. Jeg har stadig nogle små ting, som jeg egentlig gerne vil vise jer, som vi skal have lavet blandt andet inde i stuen. Det er en stol, jeg har bestilt for 1,5 måned siden, som har været forsinket på grund af corona. Men den skulle forhåbentlig gerne lande her 1. april. Jeg vil lige hurtigt smutte på arbejde, og så vender jeg egentlig lige tilbage, fordi jeg skal have en plante med hjem, som skal ind i stuen. Så jeg tænker egentlig bare, at vi ses senere, når jeg skal hente plante. Det er den store bandit, der står her, som jeg rigtig gerne vil have med hjem. Men de havde sådan nogle flætkur på et tidspunkt, men der er ikke flere. Miu! Thomas slår mig ihjel, når jeg kommer hjem med den her. Han synes, vi har rigeligt med planter. Men i min optik, så kan man aldrig få for mange planter. Sikkert dog, det blæser i dag. Jeg fik købt min plante! Yippie! Nu har jeg kigget så mange gange. Jeg arbejder jo her midt i Næstved by, og så er jeg altså tit i Meny, sådan lige hvis jeg skal købe et eller andet. Jeg kører tit også blomster og sådan noget fra Meny, fordi de har virkelig et fint udvalg. Så jeg kigger på den her så mange gange, og den koster kun 150 kr, og det synes jeg var ingenting i forhold til, hvor stor den er. Altså overvej, hvor stor den er. Så det er mega nice. Desværre så var de flætkur, som der hørte til, eller sådan har stået der i 100 år, de er jo selvfølgelig udsolgt. Nu har jeg også kun kigget på dem i så lang tid, og når så beslutter mig for, at jeg vil have dem, så er den udsolgt. Men hun siger, de kommer igen, så jeg må bare lige holde øje, så må den lige stå uden en potte sådan her til start. Jeg er kommet hjem og har lige fået båret planten her ind i stuen. Jeg skal lige hurtigt smide det her ud, og så vil jeg lige hurtigt fortælle jer, hvad der skal ske. Som I kan se her, så har jeg så lige puttet planten i en midlertidig potte. Den skal overhovedet ikke være i den der. Den skal være i sådan en flat potte-ish. Den er mega flot, og jeg er kæmpe fan af den. Jeg skal lige finde ud af, hvordan den står. Den hælder lidt sådan til siden her. Men i hvert fald, I kan jo godt se, der er ligesom lidt tomt hernede i den her afdeling. Og jeg har været lidt i tvivl om, hvad der sådan skulle være hernede. Men jeg har altså bestilt en lænestol for mega lang tid siden, som forhåbentlig kommer her på fredag, må det være. Der står nemlig, at den skulle komme 1. april. Og den vil jeg rigtig gerne til at stå her, sammen med en plante på den ene eller anden side. Et lille sådan sidebord, og så gad jeg godt have et rundt tæppe, så det sådan ligesom fuldender lidt her i stuen. Og så er det meningen, at der kun skal være én strikkekurv. Så den der, den skal væk. Og så skal jeg have, ja, finde ud af noget der. Jeg tror måske faktisk, at den her kommer ind på kontoret. Det skal jeg lige hit ud af med mig selv. Og så er det altså heller ikke meningen, at den her, den skal stå her. Den manglede bare lige noget sol og lidt energi. Så den står altså lige der midlertidigt. Men ja, så nu, so far so good. Jeg har fået hentet planten. Så nu ser der mindre tomt ud hernede, men stadig tomt. By the way, så ved jeg ikke, hvad der sker for den her. Den er bare, I kan bare se, hvad for nogle af de nye grene, fordi de er helt, helt grønne. Altså, hvad sker der i lejligheden? Voksede den overhovedet ikke? Den var heller ikke død eller noget, den havde det bare fint. Men her har den det virkelig, virkelig godt. Det ser helt forkert ud, fordi de er så grønne, de her nye grene, der kommer op. Så den er blevet mega høj. Så jeg skal også lige have fundet en ny potte, eller krukke, til den, fordi den er blevet alt for stor i forhold til, hvor lille krukken er. Så den skal jeg altså også lige have en ny ven. Men jeg har altså udset mig nogle ting for Susanne Græne, som jeg skal have bestilt. Og det er altså sådan blandt andet en bænk, som egentlig er ment til udenfor. Nogle hønner der til en potte, eller urtepotte skjuler. Og ja, lidt forskelligt. Jeg synes faktisk, der var mange ting, men det var det åbenbart ikke. Godmorgen til jer. Det er altså blevet en ny dag, og i går eftermiddag, så fik jeg altså en besked fra Jysk om, at vores stol, som skal stå i hjørnet herovre, den er klar til afhentning, så det er mega fedt. Vi har ventet på den i, som sagt, 1,5 måned, og nu er den endelig klar til at blive hentet. Så jeg tænker, at jeg vil gøre alt, hvad jeg kan for at nå at hente den i dag. Ellers kan det godt være, at det først bliver i morgen, fordi der kommer også en i dag, jeg skal hente noget tøj, som jeg har sat til salg. Jeg håber og tror på, at det bliver i dag, I skal med at hente en stol. Jeg har været i Jysk. Jeg kom altså ind i Jysk, og jeg beklager lige, hvis jeg hente den lamme her baggrunden. Men jeg har været i Jysk i dag, og jeg kom simpelthen ind i Jysk og tænkte, at jeg skulle lige gå og lure lidt. Så ser jeg udstillingen af den stol, jeg har ventet 1,5 måned på. Og det eneste, jeg bare tænker er,
Holy moly, den er grim. Den var virkelig grim. Det var slet ikke mig. Den snød virkelig på billedet. Den så virkelig, virkelig billig ud i forhold til, hvad den gjorde på billedet på webben. Så jeg fandt faktisk en anden stol, og det er jeg ret begejstret over. Den ligger her på gulvet, og jeg tror faktisk, at det er en havestol. Men jeg synes, den var lidt cool. Jeg synes godt, den kunne noget, og den er super nem at samle. Jeg skal faktisk bare have skruet den der på, og så har jeg altså lige købt noget lammeskind til og en pude. Jeg må lige se, om det er lige præcis det, der skal være i, men jeg synes egentlig, det var meget pænt. Så ja, så jeg er faktisk stadig lidt begejstret, men det gjorde så også, at det bord, jeg havde udset mig, som skulle stå ved siden af, ikke blev det, fordi det var sådan noget helt lyst bambus, og det her er lidt mørkere. Så det resulterer nok også i, at den der røg ind på kontoret, for jeg kan godt se, at det crasher en lille smule, ikke? Jeg må lige se det i praksis, men det tror jeg så, det gør. Samlet stolen her, og jeg er altså ikke helt sikker på, sådan, hvad jeg vil have på den slash i den. Men nu har jeg i hvert fald bare lige sat der for nu. Jeg tror måske, jeg synes, at den her pude bliver lidt for stor. Så jeg skal lige se, sådan, om jeg har noget andet, jeg kan bytte rundt med. Men den er der i hvert fald bare lige for nu. Så so far, so good. Hallo. Det er altså blevet en ny dag, og jeg har faktisk lige været ude i Jysk igen. Og det var simpelthen fordi i går, der købte jeg altså også sådan en bambusreol ting ud til vores entré. Og jeg tror faktisk ikke, jeg har vist jer den endnu, men den skal i hvert fald samles, og jeg tænker her i løbet af weekenden. Men så opdager jeg så, at i dag kører de så tilbud på den, og så var jeg sådan, gider jeg køre for 150 kroner, fordi benzinpriserne er alligevel også dyre nu og sådan noget. Og så er jeg sådan, ja, det vil jeg gerne. Så jeg kørte altså efter arbejde i Jysk, og så bytter det faktisk til noget andet, fordi man kunne bare ikke få pengene tilbage ved middag, jeg havde reven med, hvilket jeg selvfølgelig følte. Men det er deres politik. Så jeg bytter den egentlig til en billedramme her. Jeg skal ikke have den her plakat, men det er fordi inde på kontoret, der har jeg en masse plakater, jeg godt vil have op med, at mangle billedrammer. Og lige nu var de her sat ned til 25 kroner, hvilket jeg synes er rimelig billigt. Jeg har i forvejen en til, og så jeg kunne simpelthen ikke huske, hvad for nogle største plakater jeg havde herhjemme, så jeg tror ikke, jeg købte mere end den her en. Men så faldt jeg altså meget spontant køb over de her tallerkener. Jeg ved ikke, om I kan fornemme det, men de er sådan en lille smule sandfarvet beige, og jeg synes egentlig faktisk, at de var ret fine. Meget impulskøb, men det er fordi lige nu, der har vi sådan nogle lyseblå tallerkener, og jeg kan mærke, at det lyseblå ikke altid passer. For eksempel, da vi havde julebord, der var ligesom nogle lyseblå, det ikke rigtig passede ind. Så jeg kunne godt tænke mig nogle sådan lidt mere neutrale nogle, og jeg ved godt, at de her ikke er lige så neutrale som sort og hvid. Men jeg synes egentlig, at de passer meget godt sammen med vores hvide spise- eller sådan middagstallerkener. Så det blev faktisk kun 90 kroner ekstra, før jeg købte 14 tallerkener. Altså, det er crazy. Så 90 kroner ud over de 150, jeg skulle have tilbage for reolen. Men ja, de er altså købt i Jysk, lige nu nedsat til 22,5 kroner stykket. Det er de nok ikke, når I ser den her video. Men jeg tænker ikke, at de kan koste helt vildt heller til fuld pris. Jeg så faktisk ikke, hvad de kostede normalt. Jeg har faktisk nøjlet endnu mere. Jeg har for det første købt den flotteste kjole i hele verden. Prøv lige at se, hvor flot den er. Det er lidt sådan svært at vise, hvordan den ser ud. Men den er så cute, og så har den sådan lidt sådan nogle flower. Og så falder den bare virkelig pæn. Totalt sommerkjole, og den er altså fra Bruns Bazaar. Så har jeg så også lige taget med hjem fra jobberen. Pebermix og salt fra Nicolas Vahe. Og det er egentlig fordi lige nu, der har vi sådan nogle klassiske Rosendal salt og kjørepæren. Lige nu der har vi dem her, og jeg er faktisk rimelig træt at kigge på dem. De er ret praktiske, men jeg synes bare ikke, at de er lige så pæne at have stående fremme. Og det er jo så bare ja, en holdning. Jeg synes, de her er vildt flotte, men kværnen skulle faktisk være ret dårlig. Men jeg gemmer i hvert fald dem her, dem skal jeg lade mig ikke af med, fordi no matter what, så er det bare nogle virkelig gode kværne, dem her. Altså jeg synes, jeg har prøvet en milliard salt- og peberkværne, og nogle af dem de er bare virkelig elendige. Derudover så har jeg altså lige prøvet at tage to spækbrætter med hjem. Og det er altså sådan to runde spækbrætter her, som er fra House Doctor, som I kan se her. Og jeg skal faktisk egentlig kun bruge det ene af dem, men de kommer som sæt, og jeg vidste ikke helt, hvad for et af dem jeg skulle bruge. Fordi min pointe var sådan lidt, at jeg ville tage dem her, og så ville jeg sætte altså sådan salt og peber og olie og sådan ovenpå. Til slut så har jeg altså taget sådan nogle her knager med hjem, som er også fra House Doctor, og de er egentlig bare sådan helt rå og rustikke sorte, og jeg tænkte egentlig, at jeg vil have dem hængende ude i gangen. Så jeg har altså et lille, eller sådan entré, gæsteentréen. Så
Så jeg har altså et lille sådan weekendsprojekt her. Jeg kunne nemlig rigtig godt tænke mig at få gjort lidt ved entréen. Men ja, jeg tænkte egentlig bare lige, at jeg vil vise jer et lille haul. Og jeg tænkte faktisk, at hvis jeg skal nå at male noget herude, så bliver jeg faktisk nødt til at spare det sådan i dag muligvis. Jeg tænker i hvert fald, at jeg godt lige vil kunne filme, så længe at det er lyst. Men som I kan se lige nu, der har vi altså dem her, og det er faktisk fra dem, der boede her før. Jeg kan rigtig godt lide dem, vi har ude i vores den anden entré, fordi de er en smule smallere. Og jeg synes simpelthen, de her de er for voldsomme og klodset, plus at den ene hænger i børnehøjde. Så dem vil jeg altså rigtig gerne have ned og have de andre kroge hængt op i stedet for. Derudover er der altså stadig nogle skruer herinde fra det, som de havde siddende i væggene, og så trænger der bare gevaldigt herinde til at blive malet, fordi de havde et skudskab hængende. Plus her bagved, jeg tror det er svært for jer at fornemme, men der trænger jeg i hvert fald også her til en gang maling, og så sidder der en skrue i der også. Men det gik faktisk op for mig, at der også er meget beskidt her. Så jeg tror egentlig, at jeg vil se, om jeg kan få malet den her væg, det her, og så det her under trappen. Det, der faktisk trænger allermest, det er det her op til første salen, som I kan, jeg tror godt, I kan fornemme hænder. De havde jo børn, dem der boede her, så der er virkelig faktisk sort. Men problemet er, at vi har loft til kip. Hvis jeg begynder at male her, så skal jeg kunne male hele vejen op til toppen, og det ved jeg simpelthen ikke, hvordan jeg skal gøre. Så jeg tænker, at planen er, at jeg maler det andet, og så vil jeg se, om jeg kan vaske det her ned i løbet af weekenden. Spontane skøre idéer nogle gange, eller så skør jeg den heller ikke. Men jeg har simpelthen besluttet mig for, at jeg går i gang med at male nu. Så ja, lad os bare komme i gang. Så er klokken altså 7:30, og jeg er endelig blevet færdig med at male. Jeg har fået malet det hele. Og vil egentlig bare rydde op nu, og så vil jeg lade det tørre til i morgen. Og så tænker jeg, at I kan få se, sådan, hvordan det ser ud der. Jeg er lige stået op, og malingen er altså tør, og det har godt nok gjort en forskel. Der er blevet næsten helt hvidt nu. Jeg har lige lavet en lille skønhedsfejl her, da jeg har lavet på huller. Jeg ved ikke, om I kan se det. Jeg har ligesom lige glemt at slibe med noget sandpapir. Det er lidt noget møg. Men det går, fordi der skal jo altså nogle knækker op her, så der hænger jakker ned foran, forhåbentlig. Men projektet i dag bliver altså, ja, og så småt at gøre det færdigt herude. Det, der kommer til at tage tid, det er, at jeg skal have vasket væggene herned. Men de skal vel op. Vi kan vel bruge det her, der holder det, ikke? Jo, måske. Kan vi lige prøve at lukke der, åbne dig, jeg skal lige se, hvor det sidder hen. Så er det altså blevet tid til, at vi skal hænge knæer. Så ja, der er fire knæer, og vi skulle lige finde ud af højden og sådan. Men ja, imens at Thomas han lige får hængt de sidste op, så tænker jeg egentlig lige, at jeg vil gå i gang med at samle den skovreol, som jeg har købt. Op her, og jeg fik samlet skotyllehuden. Jeg har lige sat en midlertidig plante, der bare lige for, der er noget i hjørnet. Jeg vil rigtig gerne have sådan en
lidt større plante og en, som skal kunne tåle at stå lidt i skygge, så det skal jeg lige have undersøgt. Jeg fik også lige hængt spejlet op her igen. Det hang der jo altså i forvejen. Altså meningen, at der skal være et lille tæppe her, tror jeg. Jeg skal lige finde ud af helt præcis, hvordan, eller om jeg hellere vil have, at der ikke er dørmåtten, men at der er sådan en lille kludetæppe. Det er lige blevet en ny dag, og jeg har altså fået bestilt nogle ting fra Susanne Grene, som jeg ikke husker, om jeg har nævnt før. Men de er altså kommet, og den ene ting, jeg har bestilt, det er den her urtepotteskjuler, som er i sådan noget bambus, og jeg synes, at den er mega fin, og den koster sådan noget 96 kroner, tror jeg. Og den er bare genial til den ene plante, som jeg har stående inde i køkkenet. Der går nok ikke noget nede i, det tror jeg, der ville være sådan, så at den var pakket ind, som jeg kan sige det sådan, jeg kan ikke rigtig... Jeg har puttet jord i den her, sjov nok, for så rører det over det hele. Men den er i hvert fald mega fin, og glæder mig til, at jeg skal bruge den. Det bliver super godt. Derudover så købte jeg lige nogle flere bøjler. Derudover så har jeg så købt nogle fine kurve her i nogle forskellige størrelser. Jeg har købt 3 af den lille størrelse her, og så har jeg så købt 2 af den store størrelse her. De kostede heller ingen penge, og jeg synes simpelthen, de er super fine. Jeg ved faktisk ikke lige, hvor eller hvad jeg skal bruge dem til endnu, men jeg kunne ikke lade være. Jeg synes, de var mega cute. Så, og så kan jeg virkelig godt lide, at der er det her stof indenunder. Og det er altså også i det her sådan bambus-look. Så kom den altså i den nye potte her. Og den skal altså lige finde sin plads igen. Den blev lige lidt skæv, synes jeg. Jeg er så glad for, at den er kommet hen i en større potte. Det ser meget mere naturligt ud. Den er faktisk blevet virkelig stor, den plante efterhånden, i forhold til hvor lille den var i lejligheden. Den kan virkelig godt lide, at der er så meget lys her i huset. Så har jeg altså fået købt mig et tæppe. Ej, jeg synes, det er blevet så fint. Det passer perfekt ind her. Jeg skal lige finde, om det, jeg vil have det til at ligge der, eller om jeg vil have det til at ligge her foran døren, fordi umiddelbart så ser det sådan meget tomt ud her, men lidt proppet her, så det skal jeg lige hurtigt have fundet ud af. Men jeg er i hvert fald helt vild med det, og det passer bare perfekt ind, og det er altså også fra Havsdoktor. Hej Mia, det er altså en del tid senere, og jeg tuner bare lige ind her, fordi jeg sidder og redigerer flyttevloggen, og jeg havde selvfølgelig glemt at lave en afslutning, men jeg var heller ikke helt sikker på, hvor meget jeg havde filmet, men der var altså rigeligt med indhold til jer her. Det er den sidste flyttevlog, og jeg håber altså, at I nåede at se med. På et eller andet tidspunkt kommer der en house-tour, men jeg vil gerne have de sidste sådan, ting på plads. Der mangler alligevel stadig en del. Jeg er heller ikke kommet videre herover i forhold til tæppet og bordet. Men det er jo altså blevet sommer siden, at den her vlog den blev filmet, og derfor så har vores fokus også ligget på haven det sidste stykke tid. Så jeg vil egentlig bare sige tusind tak, fordi I har set med, og tusind tak, fordi I har taget så godt imod min flytteblog. Det sætter jeg kæmpe stor pris på. Husk endelig at like den her video, hvis I kunne lide den, og husk også at like den, hvis I vil have en house-tour. Det vil gøre mig så glad, hvis I gider at subscribe til kanalen, og eventuelt tryk på klokken, så får du en notifikation hver gang, at jeg uploader en ny video. Tusind tak, fordi du har set med, og så ses vi bare i min næste video. Hej!